Jeg siger jer, vi har været vidne til sande forbrydelser fra de, der kalder sig humanister, og som påstår at være beskyttere af frihed. Hver gang der var nyhed om et krig eller et hungersnød i en af verdens fattigste områder, så kom de såkaldt demokratiske lande. I var i Afghanistan. I var i Somalia. Men hvert gang tog I hurtigt afsted igen. I glemte det larmende mediefanfare om den nye verdensorden, som I skulle være beskytterne af. Når vi kom hertil, var det først og fremmest for at vække det demokratiske ånd og forsøge at redde børnene og de, som ingen magt har. I sin tid var tyskerne her. Så kom det amerikanske kultur, og nu er vi kommet.